Take a mental. Det er kun til halsen, hva'? Det er kun lige til halsen, der. Der stod og pukkede sig ned. Og det kan man ikke bruge til noget som helst. Det var helt frygteligt. Ja. Jeg har skudt af jorden. Hvad? Jeg bruger skudt af jorden. Hold på. Ja. Det er lige vildt nok, hva'? Du er kun til halsen. Det gør det, ja. Det er kun til halsen, du. Sådan. Det er sjovt, at de ikke er gået i stykker. Bladene de holder altså intakt. Fint, ja. Var helt modsat. Altså, der var ikke engang skyderegning. Jeg har fuglen rundt tilbage igen, sådan som om den bremser. De er lidt for kraftige til, til små fasaner. Altså kun på halsen, ikke? Kun på halsen, ja. Det er det eneste, man skal have. Ja. Sådan, bare kom ud. Hvad så? Pas lige på min bue, mand. Du træder på mit sigte. Fint skud, hva'? Sidder lige der. Må jeg se? Lige der. Jamen, det er jo helt perfekt, hva'? Lige der. Hold da. Pas lige på min bue, gabber. Så høj. Må jeg se den? Og den er dejlig, mand. Den er flot, hva'? Ja. Det er helt perfekt. Ja. Den ja. Lå lige der. Ja. Hvad siger, mener? Er du glad? Så skal vi have fasansteg i morgen. Ja. Det kunne være det.
Bare op og få det hele ud. Jeg tror lige, det var lidt større hul, skal jeg have. Nej, nej, gaffel. Lommer. Gaffel. Bare ind der. Kære ind. Nå, sådan der. Bare bor hånden ind. Jeg tager det her. Ej, ej, okay, okay. Jeg skal nok. Ej, nej. Hallo. Få lige stop. Skal jeg gøre det nu? Ja, kan du ikke lige lade ham, fordi... Hvorfor må jeg... Okay. Jeg kan så godt. Sådan der. Så holder du fast på den med den anden hånd, ikke? Du skal nemlig ikke ødelægge indvoldene for meget op i kroppen på den, Gabriel. Skal jeg have hurtigt ud? Jeg har det med. Hjertet sidder altså rigtig langt. Jeg har hjertet med. Har du hjertet med? Ej, må vi lige se hjertet? Nå, jeg skal lige stille skarpt ved det. Okay, vent. Så lige stille med hånden. Sådan. Vil du have det? Har du? Jeg tager det. Så er der også lidt bedre for fingrene. Der er ikke mere. Jo, der er lidt bedre at have det med. Hvad så er det? Pas nu på dine fingre. Ja. Den er meget skarp, den kniv, Gabriel. Ja. Nu skal det bare røve til. Nej. Det er svært at se. Jeg skal nok komme til at se det. Øj, hvad? Hold da op. Wow. Smart med sådan nogle Luminox. Finder man dem. Lige meget, hvor mørkt det er. Kan du spørge mig, så langt jeg finder op? Det er på mig. Ja, det er slet på mig. Den er omtaget. Jeg kan godt finde mig. Det var ærgerligt. Det var ærgerligt. Sådan, det sker jo. Ja, det sker jo. Ja. Vi prøver igen en anden gang. Altså for meget, fordi jeg er nødt til at have pinen 20 cm længere, end jeg har normalt. Så selvom jeg bruger en spine 340, så flekser de altså lige rigeligt nok. Så selvom jeg egentlig havde, man kan se fanerne kommer kørende lige mod halsen, så rammer de altså helt op til en 10-15 cm ved siden af med spidserne. Den gang det lykkedes, det var rigtig fint. Så fik jeg en kok her. Tilfældigvis så fik Steffen ikke trykket på knappen. Jeg har haft 3 misser indtil nu.
men de snitter den hver eneste gang. Snitter sars ud som i fjerdragten lige omkring halsen hver gang. Tre misser, og så har jeg en perfekt træffer, den ligger der med det samme. Og den eneste træffer, jeg har, der glemmer Steffen at trykke på knappen. Ud af fire skud. Og hun har åbenbart lyst til at dokumentere min træffer, eller min misser. Du. Og træfferen, det må jeg ikke. Det er til det er til at blive lidt bims af det her. Ja. Så har vi prøvet de her spidser af, de her, det er jo ikke guillotiner, men det er jo strømlignede guillotiner, og det er altså noget bedre. Nu har vi prøvet at skyde et par fasaner med guillotinen, og de smadrer dem altså ret godt. De her, de ser ud som om, de er mere strømlignede, så de faktisk nærmest skruer sig igennem. Der kan du se her, jeg skyder dem, jeg prøver at ramme dem på halsen. Vi fik en fasan på den her, men vi fik desværre ikke filmet den. Hvorfor ikke? Det er, hvor smukker den. Kom ikke til. Hun ramte ikke helt den der knap, som man filmer med. Endnu en gang. Det var ærgerligt, hva'? Mm. Så skal vi ud. Nu prøver vi at bytte om på tropperne. Ja, det bliver mig, der filmer, og det er Steffen, der så skal skyde. Nu er Steffens tur. Så er det min tur. Der har lige været tre kokker, så vi skynder os lige hen. Så jeg tror, vi er lidt for sent ude. Så prøver vi her, ikke? Så er det Steffens tur. Igen. Jeg er bedre til at trykke på releaseren, end jeg er til at trykke på gamer-knappen. Lige oppe i hovedet. Så det gik stærkt. Ja, det er altså bare... Det er bare næver. Jeg skulle lige se hovedet på den. Ja. Du har simpelthen lige givet den en crew cut. Du har fået det hvide snit. Ja. Det var meget effektivt, hva'? Det var altså effektivt. Jeg fik pigen på slow motion. Men lad os gå ind igen, fordi der var to andre herinde med os. Oh.